quelli erano un glitch, non è, ma du er dem bare, Mathias. Nå, Charlie. Åh, jeg er vand. Nu kommer ned. Jeg er vand, mand. Det er noget, jeg er der bedst. Du skal ikke komme ned til mig. Hvad da? Hvad gør vi så? Det ved jeg ikke. Hvertfald ikke. Så ved jeg ikke, det er hvor, hvor lander vi så henne, hvis vi ikke lander på Mathias? Vi lander bare på Mathias. Så må vi skyde os væk, sammen. Jeg ved ikke, om han stadig er her. Bare kom her til mig nu. Våben, der skal ikke noget af. Jeg er bag dig, Mathias. Der er et våben her. Assault rifle here. Assault rifle, scratch my ass. Hvorhen? Og det er lige mod her. Er det helt over? Det er den vej, vi skal. Ja, det er den vej, vi skal. Men vi skal lige passe på. Bare gå stille og roligt fremad. Jeg tror, den ser. 25 remain. Solid work, son. I'm hit! Hvorhen? Point? Foran. Eller... ping? Enemy UAV overhead. Nu er der nogen plader. Nej, jeg har ikke en skid, mand. You've got gas moving in. Følg med mig, kom. Jeg fik ham med den der burst. Ja. På mig! Ja, ja, hun. Oh, den er højere på mig. Ja. What? Ha, øde med jorden. Ja. Hvor du fundet den fra? Jeg skød en, det tror jeg, han selv. Lort. Han shit. Kan I nå at købe mig op? Jeg bliver her til lånet, Bobby. Du kan godt nå at tage det op, hvad? Du kan godt nå at tage det op. Jeg blev skudt efter! Ja, Mathias er blevet en anden vej. Ja, ved du hvad, jeg er nødt til at komme op her. Ja. Jeg er skudt efter! Jamen, hvad fanden vil du have, jeg skal gøre, Mathias? Jeg er jo ikke i nærheden af. Kom den anden dernede, du ved det. Det ved jeg ikke. 9 kills.